Hej og velkommen til vores fyrværkerifilm, eller vores fyrværkeritest. Det er lidt af den. I dag vil vi teste, vi er 3, og man vil teste det her. Og vi kalder det lille nytårsaften. Og det vil så sige, der er kulørbunken med 77 skud. Så er der, den hedder oliven med 25 skud. Så er der Friskyts. Krysopres 25 skuds og et 30 skuds Orion fra skyts de batterier. Så vil Olsen gerne fortælle lidt om de store raketter herovre. Her har vi en raket, der hedder Månegrus. Den er fra skyts, og der er 22 gram i sådan snit ren. Og så har vi nogle, der hedder White Glittering. Den hedder noget i stil af det. Og så dem har vi. Dem skal vi teste 3 af. Og så har vi en stor en fra Fireworks. Og så går vi. Skal vi tage kuglerraketterne? Ja, bare til kuglerraketterne. Så har vi en, det kan jeg ikke lige udtale navn. 1,5 tommer kuglerraket fra T. Hansen. Nej, det er en 2,5 tommer. Det var en 2,5 tommer. Nej, det er en 2 tommer, ja. Det er 2 tommer. Ja. Og så har vi 2 tommer professionelle raketter fra professionelle serie fra skyts. Og så har vi prøveraketter, en prøveraket og en design-raket. Vi har ikke prøvet en prøveraket før, så det bliver spændende. Design-raketter er 10 kroner. Så vil jeg fortælle jer lidt om nogle mellemraketter, eller lidt mindre raketter, kan man vist godt kalde det. Her er en Silver Peony. Ja, det må så være sådan. Og så er der en fra en af mine venners lille sortiment for skyts. Guldsortimentet hedder det. Color Peony to Cracking hedder den. Den er også okay. Og så har vi nogle flere fra professionel serie fra skyts. Jeg ved sgu ikke lige, hvad det hedder. Det hedder Color Peony to Cracking. Også. Ja, det må så være samme ret, det her. Så dem har vi 3 af. Så har vi 2 fra Fireworks. Der står ikke lige, hvad de hedder. Nå, det er rigtig meget. Ja. Så Jonas skal lige fortælle lidt om de mindre raketter. Så har vi nogle endnu mindre raketter, der er også fra skyts. Det er også, eller de er ikke professionelle serie, men det er for professionelt noget. Og de er heller ikke så store. Hvor meget gram er der sådan cirka i dem? Der er 21 gram i den her. Så går vi over til de allermindste, vi har. Og det er også nogle fra skyts, og der er 16 gram i dem her. Og i dem her fra Fireworks, der er 2,5 gram i. Det var alt, hvad vi havde for nu. Hej hej.